Ja, så er vi her igen og skal se afsnit 2 af Rollo-filmen. Og hvad ser vi her? Der har vi skolens stærkeste dreng. Skolens stærkeste dreng. Han er så stærk, at han kan løfte en mand på 120 kilo. Nu skal I bare se her. Han kan løfte en mand på 120 kilo. Han er bare enormt stærk. Og nu skal han jo prøve at lægge arm med Victor. Her har vi Victor. Og det se de muskler, Victor. Prøv lige at gå over og lægge arm derovre. Du siger, at du er så stærk. Så skal vi lige se, om Victor han kan klare skolens stærkeste dreng. Er klar? Så læg i arm. Det går ikke så godt, hva'? Det er ikke så stærkt. Victor, hvad er der galt med dig? Hvorfor kan du ikke klare dig i dag? Hva? Nu ved jeg, hvad vi har glemt. Selvfølgelig. Vi skal jo have en Rollo. Verdens sundeste og bedste slik, Victor. Prøv lige at tage en Rollo. Så skal du bare se, hvad der sker. Ja, det skal jeg. Du må en Rollo få. Jeg må gerne få en. Prøv at se her. Film. Du skal være hurtig til at åbne filmen. Vi løber snart ud. Sådan der. Ja, så skal du bare se, nu tager jeg en Rollo. Kan du mærke det? Kan du mærke det? Så får man en mus. Ja, det er godt. Så, nu skal vi se, hvad der sker, når Victor han får en Rollo. Og se! Se, nu kan han klare ham. Nu kan han klare ham. Ja, fanden. En gang til. Se, nu bliver han til verdens stærkeste dreng. Han kan klare skolens stærkeste dreng. Så husk det nu at spise Rollo hver dag. Rollo her. Hvor står det? Rollo hver dag. Slik, det er sundt. Er det rigtigt, Victor? Man skal ikke tro, at de ikke kan bruges til noget. Så slutter vi for i dag.